Altså, jeg er jo selvfølgelig ekstremt stolt af, at jeg har fået fat i nogle opgaver, som jeg virkelig, virkelig gerne vil arbejde med. Helt konkret, så har jeg været sendt ud på en opgave for et projekt, der hedder Lys i Afrika, hvor jeg har været i Uganda og lave en række billeder og noget dokumentarfilm. Så det var meget sådan et håndfast bevis på, at der er blevet sat skub i nogle ting. Kirsten Solvej som person, hun er meget tillidsskabende. Der gik ikke ret lang tid før, at jeg følte mig tryg ved hende. Og det er i hvert fald en meget stor fordel, når man skal ind og arbejde med nogle ting, som godt kan være grænseoverskridende og ubehagelige og skal kigge på. Så helt klart har hun været en aktiv del i, at jeg er nået derhen, hvor jeg er nu. Hun er utrolig dygtig til at stille de rigtige spørgsmål, udfordre en på en måde, som gør, at man måske nok bliver sådan en lille smule rystet, men hele tiden så føler man sig ligesom taget i hånden igennem hele forløbet, så man er aldrig alene. Hun er god til at følge op på de ting, man har aftalt og spørge ind, sådan at man hele tiden er fokuseret på, hvor det er, man skal hen. Og det synes jeg, det har været rigtig, rigtig godt. Fordi jeg har set, at det hun gør, det rent faktisk virker. Der er afregning ved kasse 1